Prøv lige og så det er nogle af de mails, der er sendt her. Som så ofte, for eksempel at der er ofte forsvundet. Jeg havde en helt stak af de her mails, ikke? Og der har aldrig været, altså stort set aldrig været svar på noget af det. Jeg skal forklare her senere, hvorfor. Indrigsministeriet, søjt, så videre. Det er så typisk sådan nogle mails, som er sådan ret sådan konkrete velskrevne. Det vil typisk være lidt en belastning for de kriminelle, fordi at det skal de så redegøre for. Ikke? Og det skal hackerne i det, altså det skal hackerne egentlig også. Ikke? Det er, den her forbrydelse, den er egentlig mest en ting, der har noget at gøre med mediebranchen, altså Murdoch-sagen og de andre der, ikke? Det vil sige, at altså, medierne har desværre lagt sig lidt ind over både justits og det kan de gøre via advokater, ikke? Og det er sådan set det samme, der står. Teori af teori af royalty, honorar, designpatenter, og så videre, ikke? Så her har vi så nogle af de billeder. Det er så nogle, ikke lige dem her, det er faktisk nogle, det er nogle kopier, som politiet har fået kopier af. Det er fra et karneval, og det er faktisk lavet af en, det er en pressefotograf. Jeg har fået den. Jeg har fået dem af en, som havde fået dem af en pressefotograf. Der er også nogle billeder her, som politiet også har fået har fået kopier af. Ikke? Det er nogle gamle sort-hvide billeder, som jeg har arvet. Og det, altså da jeg så sad og analyserede dem, der fandt jeg ud af, at det var i hvert fald politiet. Det underlige er, at jeg har aldrig hørt fra politiet, om de fik dem ned i Ribe i kopiform, som det her for eksempel. Ikke? Det her, det er det her pressebillede, som jeg har fået af
Dem har jeg fået af en veninde, jeg havde på et tidspunkt. Det her, det er så billeder, der tilhører Alex-sagen. Ja? Det er også et pressefoto. Fra en eller anden hestesag. Jeg tror faktisk, det er fra området her. Det er også kopier, som jeg har, hvad hedder det, fundet på nettet. Det her, det var en sag fra Varde. Jyske Vestkysten. Og det her, det er fra nettet. Og det her, det er også, det var noget, der hedder Hjælp voldsoffer. Og så var der en lang dødsag her. Det var en falsk hjemmeside fra, hvad står der? Pol TV 2 havde lavet en kopi af den her. Og den er fra, lad os prøve at se. En eller anden gang løgnehistorie. Og her er så det her billede her, det har vi brugt i opklaring. Det er sendt til mig af hende der, Susanne Gade. Og det kunne godt se, at det er jo ikke et normalt foto, det her. Jeg formoder måske, at det er blandet sammen med Watts foto. Det er fordi, der er en sag over i USA med en lille dreng, og der sad armene på samme måde. Og det, du kunne godt se, hvis man sidder sådan med hænderne, så man... det ser meget mystisk ud. Det er klart, som mor bliver man rigtig bange, når man får sådan nogle breve tilsendt. Ikke? Så det er vist bare noter, det her, tror jeg. Men det, der er, det, der er med den her sag, det er, at myndighederne lurer i sagen. Som man kan se her. Det der også, man skal vide, det her dokument faktisk, det er, de her dokumenter, den her for eksempel, det her, det er fra borgerservice i Esbjerg. Det er den her, jo. Men den her, den er fra biblioteket i Esbjerg. Og den her, den er fra, kan vi prøve at se. Det, der er med de her tekst, noget, det er, at folk tit bruger den samme font. Det betyder, at det er samme brevskort. Eller det kan det gøre, ikke? Specielt hvis man har en sag, hvor hvad hedder det? Det her, det er sådan noget, der ligger noget tilbage. Det er Charles Affairs ting, ikke? Men jeg fandt faktisk også et andet interessant billede. Nu skal jeg prøve at finde. Fordi det har det også med at blive væk, sjovt nu. Så kan vi prøve at se, om jeg kan finde det der øjeblik. Det her, det hører så til de gamle sager. Det er den fotograf, som jeg tror måske er interessant i Barmont-sagen. Og... så fik jeg nogle andre billeder tilsendt, som også ser meget mærkeligt ud. Men det kan være noget, som... de her er også ret mærkelige. Det var også nogle, jeg fik tilsendt. Det her, det er formentlig ikke Alex. Det er formentlig den her dreng her. Og det her, det er så igen. Det her, det er et af de mystiske dokumenter. Det her, det skulle så være en underskrift fra en Gitte Nørvang. Og en pige Bjørn Nielsen. Der er nogle rene mystiske dokumenter her. Det her, det er sendt fra Susanne Gade. Også rimelig mærkeligt. Og det her, det er også et mærkeligt dokument. Det er sendt fra Gensinge Forsikring til Esbjerg Kommune Brand og Redning. Mads Kreutzmann. I øvrigt, Mads Kreutzmann
Han har formentlig noget at gøre med Ironman, altså Egmont. Hjelmens grundlaget. Lone Bjerg, distriktsleder. Hjelmens grundlag, det er sådan noget, man bruger hjemmeværende. Det virker lidt mærkeligt, hvis man skulle bruge det i en børnesag, synes jeg.